I kamp med ni andre nominerede fællesskaber blev det bag en kop, der løb med den fynske sejr og 50.000 kroner i kampagnen Fantastiske Fællesskaber, som TV2-regionerne, Tuborgfondet og Lokale- og Anlægsfonden står bag. Kampagnen sætter fokus på levende fællesskabers betydning overalt i landet, og i alt mere end 150 fynske fællesskaber var oprindeligt tilmeldt konkurrencen. De blev siden skåret ned til 10 finalister, som blandt andet også talte Strynø Kulturhus og Ringes Brand Aktivitetsklub. Efter en åben sms-afstemning blev det dog bag en kop, der kunne kores som vinderen, der nu går videre til landsfinalen og kampen om yderligere 100.000 kroner. Vinderen kores i starten af november. Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo Play DK.